はい。Okay, hej så folkens, og velkommen til den her video. Og ja, det er ikke noget af det svage Minecraft, som vi plejer at spille. Det her, det er Splæk. Eller Spleef med æg. Afhængig af, hvordan man ser på det. Ja, hvis alle sammen kender Spleef, så er det nok et af de første Minecraft minigames, der blev lavet sådan nogensinde. Som i hvert fald blev populært. Man har en stor overflade med sne, og alle har en skovl, og folk de graver sneen væk og prøver at få de andre spillere til at falde ned. Og den sidste, der er i live, som ikke falder ned, har vundet. Og ja, vi er allerede i gang. Men det her, det er sådan en lidt en opdateret version af det, hvor i stedet for, at man har en skovl, jeg tror faktisk stadigvæk, man har en skovl, men i stedet for, at man graver tingene væk under de andre, så skyder man ikke afsted, som får de andre til at falde ned. Så hvis jeg lige gør sådan her, så kan jeg muligvis skyde nogle æg under den her dude her. Oh god, Kipcha, fald ned med dig. Ja, og jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har lavet en video med det her game mode før. Sådan der, så er han nede. Jeg kan ikke huske, om jeg har lavet en video med det her game mode før. Men ja, hvis jeg ikke har, så er det her i hvert fald sådan også lidt spotlight. Og hvis jeg har, så er det bare fint. Okay. Så ja, lige nu der er vi fanget heroppe. Eller ikke, vi synes, at det er ikke fanget. Og jeg kunne nok blive stående deroppe rimelig længe. Men det vil ikke være særlig sjovt, så derfor så... Oh god, hej med dig. Ses. Så i stedet for, så hopper vi ned her, og så prøver vi at se, om vi kan få nogle af de andre til at falde ned. Man kan ikke altid helt regne med, hvilken retning de her æg, de sådan ryger i, men man kan altid prøve sådan at beregne det en lille smule. Når man kigger i en vis retning, medmindre man skyder langt. Nå, okay. Hej. Okay, nu er det der er en panda der. Eller en panda. Nej! Jeg faldt ned. Okay. Fair nok. Det her er sådan en booster ting, mener jeg. Wow, okay, wow. Okay, den, ja, det skal jeg lige love for. Den boostede godt nok. Lige nu, der står jeg så midt udover. Sådan et åbent område, så hvis jeg falder ned nu, så er det sidste chance. Og nej, det tror jeg så faktisk også, det herinde der. Så okay, jeg er på det sidste lag nu. Jeg kunne godt bare være blevet stående op i toppen, og det er der nogen, der gør. Men det er ikke særlig sjovt, synes jeg, så ja. Jeg spiller lige nu også ind på Hive-serveren, HiveMC. En server, som jeg tror, jeg har snakket om den før. Der er videoer med deres forskellige minispil og ting, jeg ser op på min kanal, ved jeg. Dem er der et par stykker af. Sådan der, både Cowboys and Indians, som jeg allerede noget med, og også nogle andre ting. Og ja, der kommer nok lidt minigames op her i den nærmeste fremtid, sådan ind imellem de andre videoer, bare for at give en lille smule variation. Så det kan I være forberedt på, kan man sige. Hvis jeg bruger min makro. Okay, der er grænser for, hvor hurtigt man kan kaste æggene alligevel. Så ja, jeg har sådan en makro, hvor jeg vil nok kunne kaste... Jeg tror, det er 50 æg eller sådan noget på, i løbet af 2 sekunder. Hvis ikke det er flere æg, faktisk. Jeg var lige ved at ryge ned derovre det. Først nu, jeg ligesom lige lægger mærke til det. Okay, men ellers ja, så er det her egentlig et meget interessant game mode. Sådan lidt underligt tag på det normale Spleef, som folk nok kender. Jeg har ikke rigtig nogen sådan taktik, og jeg ved ikke rigtig, hvor god jeg er til det her. Fordi det ved jeg ikke, hvordan man sådan bedømmer. Jeg går ud fra, at det er, hvor god man er til at holde sig i live sådan længe. Og lige nu er der ikke så mange tilbage, så altså, det går vel nogenlunde lige nu, tror jeg. Der var 20 spillere til at starte med, og lige nu er vi kun sådan 5 tilbage. Se, ham deroppe, han er sådan rigtig nederen type, så jeg vil gerne prøve at se, om jeg ikke kan få ham til at falde ned. Problemet er bare, hvis jeg begynder at stå og skyde opad. Nej, jeg løb. Ja, okay, det er så det, der sker. Så ja, det var første runde af Spleef. Lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvem der egentlig vinder. Fordi ham der dyden der, han står bare der. Det farlige det vil være, hvis nu jeg gik herned og så prøvede sådan at skyde op, så kunne de sagtens komme de andre ned fra siden af og så prøve at få mig ned. Så ja, der er mennesker, som bare står sådan der. Og ja, sådan er det bare. Det er ikke lige noget, man kan gøre noget ved-agtigt, kan man sige. Sådan er der nogle mennesker, der foretrækker at spille spillet. Det er den samme type mennesker, som sådan camper i Call of Duty med sniper, som sådan sidder over hjørnet og benene bare skyder alle. Ja... Så jeg kan ikke lide, om der kommer til at ske så meget spændende nu, så lad os klikke med den her slimeball her og komme tilbage til lobbyen. Der er en der er åben der allerede, som nok starter lige om lidt. Så ja, jeg tror, vi tager en 2-3 spil af det her, og så ser vi, hvordan det egentlig går. Så ja, jeg vil sige, at den runde før, det gik sgu meget godt. Det var ikke, jeg døde egentlig kun, fordi jeg var en lille smule klodset, og jeg ikke så mig for. Så jeg kunne nok godt have holdt mig i live lidt længere, hvis jeg prøvede. Så ja, det er sådan lidt, hvordan man nu ser på det. Der er rigtig mange her. Du har et interessant skin. Kopper 9-9-2-7-0. Det er lige meget. Jeg kan godt lige rende rundt og kigge på folks skins. Nogle af dem, de er virkelig underlige.
Og nogle gange så ser du bare sådan en skin, hvor du tænker, hvad er det her, og hvordan har du lavet det, og hvorfor? Det. For eksempel ham her, hvad er hans skin? Hvad har du på hovedet? Hvad er det? Det forstår jeg ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og hvad er du? Og du er en kylling i en bikini. Og det giver mening. Kan jeg godt se. Kylling i bikini. Hvorfor ikke? Den burde vi have flere af. Den almindelige Minecraft texture pack skulle være lavet om, sådan så kyllingerne har bikini på. Så er der ham der. Dyvden, der står over hjørnet og slår ned i jorden. Det er meget normalt, at man ser sådan nogen indimellem. Og nu starter vi. Time to start. 0 minutter. 20 sekunder ser det ud som om. Der er en nedtællingsting over min levelbar. Så det er lidt i tvivl, om jeg skulle cut videoen lige nu. Men nej, jeg tror det er fint. Okay. The map Pokemon has won. Den er faktisk pænt nice, den her map. Jeg mener, det er ja, Pokeball sådan rundt omkring, som man sådan, eller som man sådan spiller på. Så den er cool. Ja, jeg har så allerede... Okay. Okay, sådan altså rører jeg op igen. Fair nok. Så ja, den Pokeball, der er her, der er også en derovre. Og så er det alt sammen en stor Pokeball ind i midten. Plus den der ting, den lige springer i luften der til at starte med. Hej, gør mig din tjeneste at falde ned. Mange tak. Også dig. Gør mig din tjeneste at falde ned. Okay, hacks alligevel. Det var okay, det lagget vist lige lidt. Jeg ved ikke, om det var mig eller ham, der... Men okay, han falder ned, så nu står jeg heroppe. Bang. Ja, de der forskellige TNT-blokker der rundt omkring, dem kan man eksplodere. Det har jeg nok allerede opdaget nu. Okay, lad os hoppe ned til de andre. Hey. Det er en god idé. Den bedste taktik i det her, som jeg sådan ligesom har fundet, det er at holde sig i bevægelse hele tiden. Samtidig med, at man prøver at skyde folk ned, og samtidig med, at man så prøver at undgå selv at falde ned i alle de huller, der så opstår rundt omkring. Og det kan gøres til en vis grad. Altså, jeg synes, det går nogenlunde. Jeg synes, jeg holder mig i live. Så, okay. Det var tæt på at gå galt, det der. Devin, kom her. Kom her, Devin. Fuck. Nej. Okay, vi er stadig i live. Makro. Det hjælper ikke en skid, jeg bruger min makro, faktisk. Det gør bare, at jeg skyder ukontrolleret med æg. Uden rigtigt at skyde forfærdeligt hurtigt. Det svarer lidt bare til, at jeg holder min højre tast inde, og jeg ikke rigtig kan stoppe den. Det er sådan, mener man. Der var en, der faldt ned der. Hold op. Jeg tror, vi jagter ham her lige nu. Han har mange sådan stærke farver på. Og det er grunden til, at jeg jagter ham, fordi det giver god mening. Kom her! Nej, okay, det går ikke særlig godt der. Kom her, copper dude. Ja, sådan der, han får kræfter med ned. Yes. Okay, nu skal vi lige lidt væk, så vi lige kan få overblik over det hele. Det er en dårlig idé at være alt for tæt på de andre spillere. Fordi så er der god chance for, at man falder ned og dør. Og lige nu, der løber jeg ind i midten. Pis farligt. Nej, okay. Okay, lad os prøve. Der render fandme en rundt ovenover os. Der er også noget, der hedder Bowsplief, men det mener jeg ikke, de har en på den her server. Forresten, så, ja, det kunne godt være, at jeg lige skulle nævne det nu egentlig. Der er link til serveren nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tjekke den ud. Den er sgu meget nice. Der er rigtig mange forskellige minigames, inklusiv survival games, og ja. Nå, sådan kan... Okay, han hoppede bare simpelthen ned og døde. Fair nok. Sådan kan man også gøre det. Det er selvfølgelig fint. Men jeg har forskellige minispillere ting, som jeg også har tænkt mig at lægge nogle videoer op med her inden snart. Haha, nå okay, så okay, den vej kunne du også gå. Det er farligt, hoho, der var jeg lige ved at få slået mig selv ud af kanten. Er det virkelig kun mig og ham? Okay, der er også en derovre, og det ser faktisk ud som om, der er en til over os et eller andet sted. Så det er sådan os to nede på det her lag, og så er der to mere over os, som render rundt deroppe. Åh, okay, han faldt ned. Så er det bare mig hernede. Nu kan jeg faktisk tage den mere eller mindre med ro, mens jeg, ja, så kan jeg prøve at følge efter de to, som der løber rundt deroppe. Fordi jeg tror ikke rigtig, de tager sig så meget om mig lige nu. Hej. Okay, den anden er helt derovre. Kunne du tænke dig at komme herned? Julia, hvad du nu hedder? Hej. Hvad så? Fald lige ned og dø, ikke? Jeg udlægger bare så mange blokke, jeg kan endnu. Ah, okay. Sådan der. Hop. Der er virkelig ikke det. Det gør nok lidt halvfarligt lige nu. Hvorfor løber du bare rundt i cirkler og kommer tilbage for helvede og kæmpe? Jeg kan ikke bare løbe fra mig. Jeg skal jo have en eller anden form for mulighed for at slå dig ned. Hvis du bare løber, så er det ikke særlig sjovt. Jeg kunne selvfølgelig godt bare håbe på, at der sker det samme, som der sker med den anden. Hvis jeg løber med at jagte hende, så lige pludselig så falder hun ned i et hul. Det er faktisk sådan, det tit sker, synes jeg. Det er ikke rigtig fordi, at jeg er god til at få andre til at falde ned. Det er mere sådan, at lige pludselig falder de ned. Og så er jeg god til bare ikke at falde ned. Nogle gange skal det også lige siges, fordi meget af tiden, der falder jeg bare ned, fordi jeg er klodset. Og jeg ikke ser mig for.
meget ligesom i virkeligheden, hvor jeg er klodset eksempel for. Der var en, der faldt ned, var det, det var kræftet med hende derovre. Okay. Nu er det nu, hvor det er mig og en anden, og jeg ved ikke, hvor den anden person er henne, så derfor så er det sgu ikke så godt. Derovre, okay. Det er kylling i bikinien. Det er kræftet med kylling. Nej, det er det ikke. Okay, det er isbjørn. Og vedkommende står bare og spammer æg i min retning lige nu. Så hvis jeg vil have en chance for at klare det her, så skal jeg ned under personen, direkte ned under. Hvor personen blev i. Pisse, jeg er blevet væk. Hallo? Hvor er du? Der, okay. Hvis vedkommende holder shift ind lige nu, så kan jeg jo sådan set ikke se dem. Du virker som om, du er en rimelig god spleefer, eftersom du er den sidste, der er tilbage. Eller, nej, det er jo splæk. Det er splæk. Det er ikke spleef. Goddammit. Det er faktisk også pænt gammelt, det her game mode nu. Jeg tror, de har haft det inde på den her server i hvert fald 4-5 måneder eller sådan noget. Så det er ikke den nyeste game mode, faktisk. Men en meget cool idé, sådan, ja, så man kan sige det. Hvor? Der vil jeg lige få mig selv til at falde ned. Jeg vil virkelig gerne vinde det her. Jeg har aldrig vundet et spil af det her før. Mest fordi jeg ikke har haft tålmodighed til det, men når jeg optager en video, så har jeg automatisk lidt mere tålmodighed, fordi så... Det ved jeg ikke, hvordan fungerer det egentlig? Jeg er lidt anderledes, når jeg optager videoer, end jeg er normalt. Okay, hvis jeg nu bare stiller mig op her og begynder at spamklik efter... Yes, sådan der! Jeg vandt kræftet mig. Det var endnu et eksempel på, at meget af tiden så vinder jeg, fordi at andre folk de falder ned. Holy shit, fyrværkeri, okay. Ja, yeah, jeg vandt! Hurra! Nå, jeg kan ikke skyde flere æg, Det var godt nok totalt terroriseret, det der. Så cool nok, jeg vandt faktisk et spil spleef for en gang skyld. Nu er spørgsmålet, hvor længe jeg falder. Okay, sådan der. Så er vi tilbage i lobbyen. Og ja, det var sådan set det. Jeg tror, det er godt for den her video, så tusind tak, fordi I så med. Og hvis I vil tjekke det her ud, så er der link til serveren nede i beskrivelsen. Og udover det har jeg ikke andet at sige. Tusind tak, fordi I så med. Så, men ser jeg ikke det lige før? Goddammit. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Så det er Christian. Signing off. Peace out.